Hej, jeg hedder Lene, og jeg kommer fra Stoffersy i Skanderborg. Når vi strikker, så er der mange måder at lave kantmasker på. Og en af de rigtig pæne måder, det er en dobbeltkantmaske. Her, hvor det er et sjal, jamen der har vi en kant, der ikke skal afsluttes på andre måder end med kantmasken. Og der er det rart, at kan med det samme lave en pæn kant, som ikke ruller, og som ser flot ud fra begge sider. Det her er et sjal, som vil kunne flagre rundt og skulle præsenteres både for ret og vrang. Det kunne også være ned i forkanten på en cardigan. Den dobbelte kantmaske vil være fin. Eller for eksempel på en top i ærmegabene. Nu vil jeg vise jer, hvordan man meget enkelt laver den dobbelte kantmaske. Jeg har lige lavet en meget lille strikkeprøve, men det er jo for, at jeg kan vise jer starten og slutningen af pinden. Og det drejer sig om, det er altså at få masken til at rulle rundt om hjørnet, kantmasken her, så det ser strikket ud både fra ret og vrang side. Så det ligger ligesom sådan en ret maske bagpå og på kanten og på forsiden. Og det gælder, at det bliver ens i begge sider. Kantmaskerne kører over de to første masker og de to sidste masker. Det, der er ind imellem, er ligegyldigt, om det er perlestrik eller glatstrik eller hvad det er. Så vi starter herude med, og den første maske skal tages vrangløs af. Når man træffer vrangløs af, så stikker jeg pinden ind, som om jeg skulle strikke en vrang. Hvis det havde været en ret, så skulle jeg den her vej ind. Så vrangløs af, og så har jeg tråden bag ved arbejdet, og så strikker jeg en ret. Så det er starten af pinden. Og så strikker jeg lige hen til de sidste to masker. Så er jeg ved de to sidste masker, og den anden sidste maske strikker jeg ret, og så tager jeg en vrang løs af på den sidste maske, og det er med tråden bag ved arbejdet. Så vender vi arbejdet. Så strikker jeg den første maske vrang, og så skal jeg tage anden maske vrang løs af, men den her gang med tråden foran arbejdet. Det vil sige, så tråden bliver heromme på vrangsiden. Og så strikker jeg hen til de sidste to masker. Og så tager jeg vrang løs af på den anden sidste maske, garnet foran arbejdet, og så en vrang i den sidste maske. Vi tager lige en tur til. Første maske, vrang løs af, tråden bag ved arbejdet og en ret. Og ret hele vejen henover i det her tilfælde. Anden sidste maske, ret og vrang løs af tråden bag ved arbejdet. Og så starter jeg på vrangsiden med den første maske vrang. Og en vrang løs af nu med tråden foran arbejdet. Og så fortsætter jeg hen til de sidste to masker. Og en vrang løs af garnet foran arbejdet og en vrang. Og på den måde får jeg den kant, som er sådan lidt fed og altså ruller rundt og ser ens ud på ret og vrang, uanset hvad type strik I har herinde i midten. Og den ruller rundt om kanten, men den vil ikke rulle arbejdet, når den er strikket. Den falder rigtig fin og glat i strikketøjet. Så en god måde at lave en flot afslutning på dine sider, på dine sjaler for eksempel, eller på cardigan. Rigtig god fornøjelse.